Varmevesten fra Mike Hammer er en enkel, men super effektiv varmevest. Varmevesten har 4 varmeelementer. Der er 2 her foran, så er der 2 bagpå, et på lænden og et midt på ryggen. Vi har valgt at placere varmeelementerne der, fordi det er der, de kan komme tættest på kroppen, og dermed også give mest mulig varme. Derfor er det også vigtigt, når du bruger en varmevest, at du sørger for at have den så tæt på kroppen som muligt, ovenpå et base layer som det her, og så kan du tage fleece eller jakke ovenpå det. Mike Hammer varmevesten har 2 lommer her foran og en enkelt inderlomme, og så har den selvfølgelig en lomme til en powerbank, som du kobler til herinde. Varmevesten fungerer med alle moderne powerbanks, så det er nemt at finde en derhjemme eller købe en, som passer til. Når du har koblet den til, så tænder du varmevesten heroppe, og så kan den justeres i 3 forskellige niveauer. Hvor længe varmevesten varmer afhænger selvfølgelig af, hvor stor en powerbank du kobler til. Men hvis du kobler en powerbank på ca. 10.000 mAh til, så vil varmevesten varme i omkring 3-4 timer. Mike Hammer varmevest er super til lige at give det ekstra, når man er ude i koldt vejr. Så hvad enten det er ski, fodboldkamp, jagt eller noget helt tredje, hvor du er ude, og det er koldt, så er den lige noget for dig.